Hygge, hejsa og velkommen til endnu en video her på kanalen. Den her gang, der skal jeg lige spille lidt F1 2011. Fordi nu hvor jeg har fået med altså købt min nye grafikkort af Asus GeForce GTX 650, så har jeg så tænkt på at lige prøve at køre et, hvor grafikken bare står for fuld smadder. Så det gør vi da lige her en gang, og vi kører bare i en AT&T Williams, fordi den kan godt lige køre på. Skal vi have... Og vi tager Rubens Barrichello, det er også en af de gode gamle, også tidligere Ferrari-kører, så vidt jeg husker. Jeg kan huske, jeg mener faktisk, at han kørte sammen med Prost. Hvis I kan huske, Alan Prost, det var i 80'erne. Eller det kan sgu faktisk godt være, at han kørte med Senna. Fordi hvad fanden kørte Senna, det kan jeg faktisk ikke lige helt huske, om han kørte Ferrari, eller hvad han gjorde. Eller om det var Honda McLaren. Men det er også så længe siden nu, så det... Men jeg har valgt Heavy Rain, og så Easy, og ja, vi tager sgu bare 3 laps. Og så selve Race Only, og så bare uden damage. Det er også bare for at se, hvordan det også nu kommer til at se. Vi kan lige skal køre på Melbourne, sådan der, yep, og vi starter bare race. Så det er sådan set nærmest ligegyldigt, om jeg vinder eller ej, men altså, jeg synes, det er ret fantastisk, at grafikkortet, det er levet fuldt op til, hvad jeg rent faktisk havde forventet. Og det betyder så, at jeg åbenbart må vide noget om det, må jeg nok indrømme. Fordi alle mine spil har jeg simpelthen kunne køre på max. Dog er det så lige, når man optager med fraps, at man lige er nødt til at skrue lidt ned for charmen i spillet. Men det er jo så det, der er med fraps jo. Det er jo, at den suger jo en hel del. Men det er jo så noget, man må tage og leve lidt med. Men som sagt, det er jo så heller ikke altid, at en gameplay-video skal være en grafisk showcase. Fordi for mig er bare en gang det vigtigste også med, hvordan selve gameplayet ser ud. Og som her kan man også se grafisk, at det er så ret, for der kan man se, genspejlingen af den mand foran derovre. Så jeg synes bare lige, vi skulle se at komme i gang med noget race. Så skal jeg bare prøve at lægge mærke til, at selv den, når han lige fjerner skærmen der engang. Og jeg skal bare prøve at se, hvor smukt det ser ud. Det var simpelthen sådan noget, der var science fiction med mit gamle kort GT530. Det var sådan noget, der simpelthen bare var science fiction. Men nu skal vi ud og køre. Kom nu. Åh, det ser altså bare smukt ud. Jeg kører lige som en Schumacher lige nu. Åh, kæft, man kan jo ikke se en skide, mand. Snot, stod du der? Lotus flygter. Flyt dig, hold nu op. I am not too aggressive. Jeg kører som en Schumacher. Det var sådan en Ferrari, jeg kørte en gang. No. Det er jo selvfølgelig nok sjovere med ret. Men jeg har jo ikke fået nogen penalties endnu, så jeg kan sgu som regel nærmest være ligeglad. Jeg synes nu, den her vinkel her, den er så ret fed. Altså, man kan i hvert fald nok se selve detaljegraden er jo i hvert fald væsentligt blevet noget bedre. Det kan man i hvert fald se i forhold til mit tidligere grafikkort. Og jeg kan sgu også godt mærke, det er noget tid siden jeg har spillet Formel 1-spil, fordi jeg har ikke en skide begreb om, hvor fanden jeg lægger an på banen. Men jeg synes i hvert fald grafisk, der er det altså blevet noget så flot. Vi står i vinden her, så prøver vi at se her.
Så kan man se meget, så kan man se meget mere småsten og sådan noget der. Men altså helt klart, det er blevet... Ja, jeg synes ellers, jeg har grip nok. Men jeg synes i hvert fald, at det er i hvert fald blevet noget så skønt. Ah, det gik ikke lige med drift. Jo, jeg fik sgu da godt nok lige en achievement der. Og det ser altså bare, det ser altså bare noget så godt ud. Altså, der er mange flere, der er mange flere detaljer nu, end det faktisk har, blandt andet har været tidligere. Prøver vi lige at... Og jeg prøver lige, at lægge mærke til baghjulene der engang, mand. Oh. Motoren er ved at være gul, mand. Ja, det siger de altid. Men jeg vil i hvert fald sige rigtig, rigtig mange tak for, at du lige har valgt at kigge med her engang. Fordi det her spil, det skal også lige have... i hvert fald lige... i hvert fald lige... i hvert fald lige... Altså, i hvert fald lige have gennemført, i hvert fald. Fordi nu hvor at, det grafisk ser så godt ud nu, det er der ingen tvivl om, at det faktisk gør. Altså selvfølgelig så er den jo ikke blå nu her, når det så er selve gråvejr. Men jeg vil i hvert fald sige rigtig, rigtig mange tak for, at du lige har valgt at kigge med, og på gensyn i næste video. Hej hej!